Vi skulle lave et oplæg omkring energi. Ja. Her kommer så op, så. Der er 5 energiformer. Mekanisk, som er delt op i potentiel og kinetisk energi, termisk, kemisk, stråling og elektrisk energi. Og nu vil vi så gå mere i dybden med hver energiformerne. Mekanisk energi. Mekanisk energi er opdelt i potentiel og kinetisk, som vi sagde før. Potentiel energi er energi, som er klar til at blive udnyttet, altså noget, som bliver oplagret i form af at komme op i højden. For eksempel når man sætter en sten på toppen af en bakke, eller når man sætter en tønde med et eller andet på toppen af et bord. På den måde bliver den oplagret med potentiel energi og det der i den. Potentiel energi hedder også beliggenhedsenergi, fordi det er ligesom der, hvor beliggenheden er. Så en sten op på toppen af et bjerg har rigtig meget potentiel energi, for den er højt over havets overflade, kan man sige. Kinetisk energi er bevægelsesenergi. Så f.eks. når du cykler, det er, når du laver en bevægelse, den energi, der er i en bevægelse, som hvis du slår i luften. Og potentiel og kinetisk energi hænger meget sammen i hinanden. For eksempel, når potentiel energi ligesom bliver udløst, så hedder det kinetisk energi. Fordi så er der jo ligesom en bevægelse, som hvis sten begynder at trille ned ad bjerget, så er det jo ligesom... Så stille og roligt falder den potentielle energi og bliver overført til kinetisk energi. Som efterfølgende. Og her har vi lige et lille eksempel, den der ting, der falder ned ad bordet og får lidt kinetisk energi, hvor til sidst så bliver den faktisk udløst til at blive termisk energi, når den rammer jorden. Fordi så er der ligesom ikke mere bevægelse, og den skal ligesom udløses til noget nyt. Og det er så termisk energi. Kemisk energi. Kemisk energi er noget af det, vi ser oftest i form af vores egen kroppe. Vi skal bruge kemisk energi, for eksempel i form af mad, så vi kan omdanne den til blandt andet varme og ofte kinetisk energi, så vi kan lave alle mulige mærkelige bevægelser, vi kan gå, vi kan løbe og alt hvad vi kan gøre. Det sker ved hjælp af kinetisk energi. For eksempel så, eller også når vi skal lave mad, så bruger vi jo også kemisk energi til at opvarme vores mad, som jo også er kemisk energi for eksempel. Og så er der en anden måde, den måde hvor mad for eksempel bliver til på, det er jo at solen skinner ned og laver noget kemisk energi. Græs, koen spiser den kemiske energi, omdanner det til noget nyt kemisk energi, som vi så kan drikke i form af mælk. Og så kan pigen til sidst ende med at få lov til at shippe, fordi hun har fået noget nyt kemisk energi. Et andet eksempel, som vi også har her, det er bålet, som tager noget brænde, som det oxiderer ved hjælp af ild. Det omdanner træet, altså kemisk energi, til at være termisk energi og strålingsenergi i form af lys og varme, som vi laver mad ved. Termisk energi er en energiform, som er nok den mest normale, kan man sige, fordi at det er den energiform, som næsten alting ligesom bliver udledt til. Når du laver en bevægelse, så kommer der friktion i luften, som skaber noget kemisk energi. Når du har mange af de andre energioverførsler, som for eksempel kemisk energi om til et bevægelsesenergi. For eksempel så når du laver en bevægelse i din krop, så opvarmer den også dine muskler lidt. Og som i alle vores elektriske apparater. Det er typisk, derfor den typisk er den sidste energiform. Termisk energi er også en af dem, som ofte bliver brugt eller bliver lavet som et biprodukt, hvor det faktisk ikke er meningen, eller det ikke er først og fremmest hensigten med, men ender med at være der i en anden form alligevel. Det kunne ske i mange sammenhænge. For eksempel som vi så før, hvis der var noget der var højt op, der ramte jorden, så var det ikke fordi vi havde til hensigt at skabe varm ned i jorden, men det ender altså med at komme alligevel. Dog nogle gange så er det så også meningen, at det skal være varmt, som i et bål. Ja, eller et varmeapparat, men det er rigtig tit bare et spildprodukt. Elektrisk energi er jo når elektroner bevæger sig. Det er når elektronerne får tilført bevægelsesenergi, så har vi elektrisk energi. Når de ligesom får, eller ikke tilført bevægelsesenergi, men når elektronerne bevæger sig, det gør de, når de får tilført en anden form for energi.
som i en sky, der ligger de jo gnider, der ligger den kinetiske energi og gnider mod hinanden, for skyen til at gnide mod hinanden, så til sidst får lavet nok statisk elektricitet til at lave et kæmpe lyn. Elektrisk energi er også den mest brugbare, som vi har, fordi vi bruger den jo til, mere eller mindre alt i vores husholdning og på arbejdspladser og alle steder. Vi bruger den til alt, mere eller mindre den mest brugbare. Så har vi strålingsenergi. Strålingsenergi er, det er også en meget normal energikilde i form af, at det hele kommer fra solen oftest. Det sker selvfølgelig også andre gange på andre måder og sådan noget lignende. Men stråling er også noget af det, vi har nemt ved at udnytte i form af for eksempel solceller, som vi kan lave videre til elektrisk energi, som vi kan bruge igen i vores husholdning. Eller bare opfange varme. Altså strålingsenergi kommer fra solen. Og solen den sender ikke så vildt meget varmeenergi ned til os, fordi den når den bliver opfanget ude i universet. Når strålingsenergien rammer jorden, så bliver den ligesom lavet om til termisk energi og bliver fanget af solen. Så det meste af vores energi her på jorden stammer jo fra strålingsenergi, som kemisk energi, f.eks. græsset, det er vores sol, der har opvarmet det som, og vinden, som sagt også, det er også solen, der sørger for, at der er vind, som laver en kinesisk energi til, altså bølger. Så skulle vi lave nogle energikæder. Vi har dog ikke lavet denne, men vi fandt den på nettet, og vi synes, den beskriver det passende. Det starter med vind blæser, som skaber kinetisk energi og varme. Efterfølgende går den over og får en mølle til at rotere, igen i form af kinetisk energi, med et spildprodukt af varme. Vores mølle her drejer sig rundt, og får en generator til at lave strøm og varme igen, som så bliver altså elektrisk energi, som kan få en pære til at lyse eller noget helt tredje. Og pæren den lyser, og så er der igen et kæmpe varmespild, fordi at det er ligesom en ting, der bliver varmet op, og derfor giver den også lysstråling, men igen et kæmpe varmespild. Varmespildet er der næsten i alle energioverførsler, i alle energikæder, men der er næsten altid været et varmespild, og det er derfor den ender som noget uroligt energi for det meste. Så havde vi lavet et forsøg, som vi skulle beskrive, og det var egentlig rigtig nemt. Det består af en dynamo, et lod, en fatning og en pære. Det gik kort og godt ud på, at vi skulle omdanne potentiel energi til elektrisk energi, eller videre til strålings- og varmeenergi. Det vi gjorde, det var, at vi satte en dynamo op i højde, altså opladede den med potentiel energi. Vi bandt et snor til det her lod. Samt et lod, som vi havde bundet rundt om den. Så kunne vi lade loddet falde, som stille og roligt fra potentiel energi blev omdannet til kinetisk energi, som fik den dynamoen til at dreje ved hjælp af kinetisk energi, som så lavede elektrisk energi, som fik pæren til at lyse. Energikæden, vi ser her, det er potentiel energi i lodets beliggenhed, så kommer kinetisk energi. Den falder i elektrisk energi fra dynamoen og strålings- og varmeenergi fra pæren. Det er ligesom en mere energikæde, vi har her. Så har vi perspektivering til for eksempel en måde, vi har et kæmpe energiforbrug her i den moderne verden. Vi bruger så meget energi på alle vores ting, og vi kan ikke blive ved med at bruge traditionel energi som olie og gas, fordi at vi har de her miljøproblemer, så vi har prøvet at kigge lidt på alternativ energi, vedvarende energi. Som for eksempel kan laves ved en vindmølle, en vandmølle, eller solceller, eller noget andet, som ikke skader miljøet på den måde, hvor vi bare udnytter, at det er der. Vi har undersøgt, og fundet frem til, at vi i Hedensted Kommune har cirka 22% vedvarende energi. 22% af vores energi er vedvarende,
Det vil sige, enten kommer fra en vindmølle, vandmølle eller solceller. Eller en anden form for vedvarende energikilde. Ja. Og Horsens Kommune ligger meget, meget dårligt i forhold til resten af landet, kan man sige. Vi har også, jeg vil så også bare lige gerne påpege, hvor meget energi vi bruger på vores internet for eksempel. Det bruger utrolig meget energi. For eksempel Apples nye iTunes Center oppe ved Viborg, det bruger lige så meget energi som hele Viborg by. Og kan opvarme hele Viborg by. Og det er jo bare et datacenter, man har her i Danmark. Og så prøv at tænke på, at vi har måske 100-200 mere af dem rundt omkring i landet. Vi bruger helt vildt meget energi her i Danmark, eller i hele verden, på computer, men også bare på transport, ikke, med biler og ting som det. Igen, i form af sådan en server og sådan noget lignende, så ser vi også varme, eller termisk energi som et spildprodukt. De laver afsindig meget varme, og vi bruger utrolig meget elektrisk strøm på bare at nedkøle det igen. Ja. Hvilket er et kæmpe spild igen. Fordi teorien på, at vi kunne bruge den termiske energi, som bliver lavet her, videre ud til noget fjernvarme eller anden form for varme ud til. Det største spørgsmål i vores tid er måske ikke krig, eller hvad man siger, det er ikke den kolde krig, vi lever under. Vi lever måske under energikrig, kan man sige, fordi det er energi, der er vores store problem her i verden. Vi skal finde ud af, hvordan vi skal lave det ordentligt.